Altså, vi har simpelthen valgt 2 dage, hvor der er fokus på det teknologi, vi måske kunne få brug for, når vi er ansat i Aarhus Kommunes på plejehjemmene. Så Tina og jeg, vi har valgt lidt det samme for også at kan mødes og drøfte det, når vi kommer hjem. Men vi har også, jeg har haft fokus på, jamen, hvad kan gå plejepersonalet, hvad kan lette deres hverdag, tænker jeg. Så der har jeg faktisk også kigget lidt på, jamen, er der nogle ting, som vi kan bruge i hverdagen? Ja, plus man ved, at vi har så mange udfordringer i dag, hvor vi har borgere, der er urolige og som måske ikke kan finde hjem, selvom man bor i et trygt miljø, som er ude om natten. Og jeg tænker, noget af det, vi hørte i morges med det oplæg med lys, vi har hørt et andet oplæg, der handler om, hvordan kan man lave nogle stimuli eller nogle aktiviteter, hvor det kræver mindst muligt, også med personale. Altså både lysstimuli, men også det, vi så med den der aktivitet med det her lys og nogle enkelte ting, der kunne foregå ned på en bordplade, hvor jeg tænker, det kunne jo være i vores dagligstuer eller i vores fælles køkken, hvis tingene var der, hvis vi havde den teknologi, så man ligesom får noget meningsfuld aktivitet for den enkelte borger på en enkel måde. Og det er jo faktisk det, vi begge to er meget optaget af. Det er faktisk det der med at keep it simple. Ja. Altså få det ned på jorden, så alle kan være med. Det er utrolig vigtigt for os i hverdagen også, fordi vi ved, at især plejepersonale har så travlt, som de har. Hvordan får vi det så ned, så vi egentlig får det til at fungere i hverdagen? Ja. Altså ude ved mig, der er vi jo i gang med at lave sådan en form for, du kan kalde det lidt en vild med velfærdsteknologi-gruppe, hvor vi egentlig vil både have vores forflytningsvejledere og terapeuter med i sådan en fælles gruppe, fordi vi bliver nødt til at være nogle stykker, der ved lidt ekstra om, hvordan gør vi, når vi nu får de her skylletørre toiletter ind, så vi kan implementere det og få ikke mindst vores pårørende med. Altså fordi hvis du får pårørende og frivillige ind og kan anvende det i samarbejde med dem, der har et stort demenshandicap, så tror jeg måske, at succesen bliver højere. Og det skal der være en rimelig god gruppe på ude lokalt. Det er ikke nok, at man laver noget i Aarhus Kommune overordnet, og så ved vi faktisk ikke, når vi står ude i praksis, når nu kommer der nogle skylletoiletter, men hele den proces i at få det gjort til, du siger, keep it simple, altså, så vi kan anvende det. Også når det bliver svært. Det skal vi være forberedt på. Altså det, jeg tænker, det er jo, at det kan frigive nogle ressourcer til faktisk at få den gode hverdag sammen med beboerne, i stedet for, at det hele tiden skal kigges på, at nu skal fru Hansen have tøj på, eller at vi faktisk får hyggestunder, så vi kan sidde og kigge hinanden i øjnene og skabe nærvær. Så det kræver, at man er indstillet på i starten, at vi vil gerne lige bruge lidt tid. Jeg plejer nogle gange at bruge det der eksempel, som en konsulent nogle gange gjorde over for mig, da jeg skulle lære noget nyt om, jamen det kunne være loftlift eller forwake light. Så tog han en mobiltelefon op til mig, og jeg har det sådan med teknik. Åh, hvordan er det nu lige, ikke? Så siger han, hvis du får min mobiltelefon, hvor længe vil du bruge på at finde ud af, hvad den kan? Og det fik mig egentlig til at reflektere over, jamen selvfølgelig, altså den skal jeg jo lige bruge nogle dage på at finde ud af hans mobiltelefon, og modsat, ikke? Og jeg tænker, hvis man tænker det som en mobiltelefon, så tror jeg, at de fleste medarbejdere ude ved os kan forstå, at det skal vi lige bruge nogle dage på, og så er vi jo egentlig glade for den mobiltelefon. Jo, altså det, der fik os afsted på de her 2 temadage, det var egentlig, at der var det her forløb med vild med velfærdsteknologi, sådan et kursusforløb, og hvor Tina og jeg snakkede om, vi sidder nemlig som ergonomiundervisere ude i Område Vest, at vi manglede noget viden om, hvordan er det egentlig, vi har hørt noget, men vi vidste ikke nok om det. Og så tog vi sammen afsted og har lavet en opgave sammen, som jo egentlig gør, at vi står her. Jeg synes jo, at man får en meget bred viden om, hvad der egentlig sker på markedet lige nu og her. Fordi at også, som Lisbeth siger, at vi sidder meget alene, og det er faktisk svært at opdatere sin viden. Så det er sådan 2 dage, der er komprimeret, hvor man virkelig får et boost på, hvad der sker lige nu inden for det her område, er guld værd for os.